Hej med jer, og velkommen tilbage til kanalen. Mit navn er Daniel Niklas, og i dag der tænkte jeg, lad os gøre noget, som vi faktisk ikke har gjort her på kanalen et stykke tid, nemlig anmelde et tv-program. Jeg har lavet et par anmeldelser før, og i dag, der kunne jeg godt tænke mig at fortælle min mening, mine tanker, eller hvad man skal sige, omkring den nyeste sæson af Natholdet. Fordi, hvis I nu ikke har opdaget det, Natholdet er altså tilbage. Men efter Anders Breinholdt annoncerede tilbage i efteråret sidste år, at han ikke havde tænkt sig at være vært på Nathold længere, så skulle der selvfølgelig findes en ny vært. Jeg tænker, at det er det, de har brugt øh, efteråret, ikke efteråret, foråret på var det, jeg prøvede at sige. Jeg tænker, det er det, de har brugt foråret på, fordi at nu er vi altså klar med en helt ny sæson af Natholdet, denne her gang med Hadi i spidsen. Så jeg tænkte, det kunne være meget sjovt, nu har jeg set de første to afsnit, som i øjeblikket er tilgængelige inde på TV2 Play, og jeg tænkte, det kunne faktisk være meget sjovt at snakke om det, fordi at jeg er vidderligt en OG Nathold-fan. Altså, jeg startede med at se det dengang, da det allerførst blev sendt, og selvom jeg måske ikke har set så meget af sådan de senere sæsoner, så vil jeg nu alligevel sige, at Nathold er noget, der sådan har fyldt for mit vedkommende. Så derfor var jeg selvfølgelig også super spændt på at se, hvad havde den her nye sæson at byde på? Nu har jeg set de første to afsnit, og jeg har bestemt nogle tanker omkring det, så lad os prøve at snakke om det. Jeg har i øvrigt aldrig øh, sendt et tip, Jo, jeg tror faktisk, jeg tror faktisk en enkelt gang har jeg sendt et tip ind til Nathold, der ikke kom med i programmet. Øh, men jeg har en af de OG-kopper, fordi at, øh, sådan er det, når man har forbindelser. Som sagt, så har jeg lidt svært ved sådan at finde ud af, om jeg egentlig vil kalde mig selv en, en fan fordi jeg er bestemt en OG-fan. Jeg var en af dem, der fulgte med fra starten af og så meget af sådan de første sæsoner. Jeg vil ikke sige, at jeg så hvert afsnit, og det var også, fordi på det tidspunkt havde jeg ikke TV2 Play, og jeg var teenager med en sengetid hvad har jeg været sådan 12, 12, 13, 14 år, da det første afsnit af Nathold kom ud. Så det var sådan noget med, at dengang i de gode gamle dage, så var det sådan, hvis jeg kunne nå hjem fra skole og se genudsendelsen om eftermiddagen, så er det der, jeg så det. Men jeg var, jeg var bestemt investet i Nathold og kunne godt lide det. Og jeg har også været, været stor fan af Anders Breinholt, synes han var rigtig fed. Men det var bare lidt som om, at Nathold formåede aldrig sådan rigtigt at forny sig, og ligesom få nogle nye ting implementeret, synes jeg i hvert fald ikke. Så der kom ligesom et punkt, da man sådan kom længere og længere hen i sæsonerne, hvor jeg sådan lidt, okay, nu har jeg set Nathold, nu har jeg set, hvad det kan, nu er jeg faktisk ikke så interesseret i det længere. Så det er alligevel sådan et, et par år siden, vil jeg sige, at jeg rigtig har fulgt med i Nathold. Jeg har set nogle af deres specials, jeg har set lidt af deres julekalender, men jeg har ikke som sådan fulgt med. Men jeg vil sige, da nyheden kom ud, at Anders Breinholt stoppede, øh, og man ligesom ikke rigtig vidste, hvad kommer der til at ske med Nathold? Kommer der en ny sæson? Hvad kan vi ligesom regne med? Jeg tror, jeg var en af de personer, som personligt ikke havde regnet med, at der ville komme en ny sæson af Nathold. Fordi Nathold var bare Anders Breinholt. Altså ikke nok med, at hans navn stod på det, vel? det var bare hans program, det var hans brand, det var hans produktionsselskab. Det var bare så meget Anders Breinholt, og jeg havde meget, meget svært ved at se en, en situation, hvor man kunne finde en, der ligesom kunne fylde de sko ud. Hvis man skulle gøre det, så skulle man i hvert fald gøre det på en helt ny måde. Så spørgsmålet er jo så, er det det, som vi ser nu? Ser vi en ny fortolkning af natholdet, eller prøver vi bare stadigvæk lidt at gå i de samme sko? Lad os prøve at kigge lidt på det. Men først, lad os lige starte med den nye vært, fordi at jeg tror, der var rigtig mange, mig selv inkluderet, der var sådan lidt, ja, hvis de laver en sæson mere end Nathold, hvis de fortsætter programmet, så bliver det nok Melvin Kakusa, der bliver vært, fordi han er ligesom TV2's darling i øjeblikket, en slags Peter Ingemann for de unge, om man vil, selvom på en eller anden måde, så tror jeg faktisk, at Melvin har formået at ramme præcis det samme segment som Peter Ingemann, men lad nu det ligge. Fordi han er virkelig bare en, en, darling hos TV2 i øjeblikket, og ham og Breinhold har lavet flere ting sammen, og sådan noget. Så det ville give god mening Men jeg var personligt ikke fan af tanken Der er en grund til at der aldrig har været en anmeldelse Af Melvin Kakusa Show på den her kanal Fordi det var ikke et program jeg på nogen som helst måde Havde en interesse i at se Det er lidt for meget familien Danmark Lørdags fredags Hvornår det nu end var det blev sendt Det er ikke lige noget for mig Ja yeah. Jeg ved godt, hvad I tænker. Niklas, har du ikke lavet videoer omkring Vild med Dans, og Hvem holder masken og Lego Masters? Er det ikke også rigtig familien Danmark-underholdning? Jo, det er det. Selvfølgelig er det da det. For mit vedkommende, der er de programmer bare på en side, og så ting som Klipfiskerne, Melvin Kakusa Show og Fællessang, det er ligesom i sin egen sådan gruppe, det vil jeg ikke røre. Alle for en, sådan nogle programmer. Hvad er forskellen? Det kan jeg ikke rigtig forklare jer. Ja. Men nu er det her min video og min kanal, og jeg bestemmer, hvad jeg synes, der er godt fjernsyn. Lad os bare komme tilbage til videoen nu. Så jeg synes faktisk, da det så blev annonceret, at det var Hadi Kakush, der skulle tage over det her program, det synes jeg var rigtig interessant, fordi her der havde vi en karakter, der er noget helt, helt andet end Anders Breinholt. Hvis navnen måske ringer en lille bitte klokke for nogen, jamen, så lad mig lige opsummere lidt. Hadi Kakush er nok allerbedst kendt som den ene halvdel af duoen Adam og Noah, som var sådan en, en webserie, YouTube kind of thing, Facebook kind of thing. Jeg ved ikke 100% hvad det var, men de fik ligesom deres store gennembrud tilbage der i 2012, og man kan ligesom sige, det var egentlig der, der ligesom var sådan min primære internet æra som, som teenager. Så egentlig så burde jeg jo have en eller anden form for stiftet bekendtskab med Adam og Noah, men det har aldrig rigtig været noget, der fanget mig. Jeg har aldrig rigtig set noget af det, de har lavet, så jeg vil ikke sige, at jeg sådan rigtig har et forhold til Hardy, inden jeg ligesom gik ind og skulle se de her første afsnit her. Men han virker som en, en fyr, der virkelig har har fået sit navn derude inden for de sidste par år. Udover den her Adam Nora-serie, som blev til tre Danmarks turnéer for de her to, jamen, så har han også haft en masse forskellige roller i forskellige film- og tv-serier. Nogen kan måske huske ham som Skier i Tinkas juleeventyr. Og faktisk så hans allerførste rolle, som jeg måske ikke tror, der er så mange, der ved, men det var faktisk tilbage i 2007, hvor han lagde stemme til karakteren en Hassan i Jallerup Færgeby. Så det var en lille show trivia. En anden show trivia, det er, at den anden halvdel af Adam og Nora skal være med i Vild med Dans i år. Og jeg har det sådan lidt, er der sådan en eller anden kontraktting der, der hænger sammen, eller er det bare et sjovt tilfælde? Jeg føler lidt, det er sådan lidt, du ved, vi kan ikke få den ene uden også at få den anden. Så må vi jo se, hvem der får størst succes her i løbet af efteråret. Men Hardy har så taget over nu som natholdt værtsrollen. Der er kommet ny grafik, og hans navn er ligesom en del af brandet nu. Og det medfører jo også selvfølgelig nogle forskellige ændringer. Og vi kommer lidt mere ind på sådan en ændring i forhold til formatet og showet om et øjeblik, men jeg vil egentlig godt lige bare tage fat i ham som person allerførst, fordi man kan jo ikke rigtig lade være med at sammenligne ham med Anders Breinholt. Selvfølgelig så vil man gerne sætte de to sådan i hver sin bås, fordi de er to meget forskellige mennesker, der kommer fra to meget forskellige baggrunde. Men som jeg siger, natholdet er bare så meget Anders Breinholt, så det er svært ligesom at skille tingene ad. Men når man begynder at sætte de her to op mod hinanden, så kan man faktisk virkelig godt mærke, at der er en meget, meget stor forskel. Hatties rolle som vært på natholdet er meget mere sådan stille og rolig i min mening. Det er meget mere sådan nede på jorden og meget mere øh, wholesome på en eller anden måde, kan man faktisk godt sige. Han er meget sådan veltalende, velformuleret, han virker godt forberedt, han er klar med alle sine spørgsmål, han, han fumler ikke over ordene. Og det er jo i skarp, i skarp kontrast for sådan en som, som Anders Breinholt, som altid har haft den der sådan lidt yoga-karakter og hø, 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 og vi griner os bare igennem det, hvis det ikke helt går som planlagt og alle sådan nogle ting, som jo egentlig var en af de grunde til, at han overhovedet ikke fungerede som godmorgen Danmark-vært, fordi at det blev lidt for sådan useriøst, lidt for sjovfuldt i det. Og der kan man sige, der fik han jo så natholdt, som var et program, hvor han kunne gøre det her. Og mange af de elementer, sådan lidt show lidt sådan tøhø ting, som Nathold ligesom var kendt for, jamen det føler jeg bliver fuldstændig pillet ud af den her nye version. Det er meget mere som sådan et reelt talkshow, kan man sige. Han virker bare cool og velforberedt, men jeg vil dog også sige, at man kan godt lidt mærke, at det er hans første værtsrolle, fordi han skal lige vende sig lidt til den her situation, og han skal lige finde lidt ud af, hvordan man ligesom er på, fordi ja, han virker meget veltrænet, velformuleret, men det bliver også en lille smule stift på nogle punkter, og jeg ved selvfølgelig ikke, om det er det, han går efter, at det gerne må være sådan lidt nyhedsoplæseagtigt. Men det tror jeg bare ikke er det rigtige for sådan et, et format som nathold, fordi det skal, der skal være plads til den her pingpong, der skal være plads til de her show jokes, og altså, han er jo stand-up komiker, det tror jeg godt, man må kalde ham. Han har da i hvert fald arbejdet med, med stand-up og comedy igennem Adam og Noah, så det undrer mig faktisk lidt, at der ikke er plads til flere jokes, at der ikke er plads til mere, hvor han kommer i karakter. Det kan selvfølgelig godt være, at det kommer, når han begynder at være mere komfortabel i den her rolle. Men indtil videre, der synes jeg ikke, i hvert fald ikke i de første to afsnit, vi rigtig lærer Hadi at kende som person i det her program. Jeg ved ikke, om det er meningen, men det føler jeg bare, at det burde være, fordi at natholdet i Breinholds tid var så meget et personligt projekt. Det føles virkelig som, som hans program. Og hvis natholdet nu skal føles som Hadis program, så føler jeg bare, at han bliver nødt til at give en lille smule mere af sig selv. I øvrigt så synes jeg også lidt, man kan mærke, at han ikke er lige så familiær med de gæster, han har inden. Men det vil jeg nu ikke rigtig, altså det vil jeg ikke rigtig skyde programmet ned for, at skyde den nye version ned for her, fordi at det er klart, man sammenligner selvfølgelig med nogle af de nyere sæsoner i Natholdet, hvor Breinholds gæster nogle gange er på deres 10. 12. gang i Natholdet, og så kan man sige, når man har været inde og lavet det program så mange gange, jamen så forstår man også hinanden som værter og medværter, man forstår programmens præmis og sådan noget. Så jeg vil sige, Altså, det er jo bare det, der vil ske, når man ligesom går over på den her måde, og der er nogle folk, som måske tidligere har været med i natholdet, som så kommer ind og føler, at de måske skal påtage sig en anden rolle, eller lige se tingene lidt andet, fordi det er en anden person, de sidder over for. Det er nogle andre spørgsmål, de stiller. Og så er der jo også den her lille ting med, at der i den nye udgave her af natholdet er to medværter i stedet for en, og det vil egentlig også godt komme en lille smule ind på. Så lad os prøve at gå lidt over til de der, sådan, hvad er nogle af de ændringer, der er blevet lavet i programmet? Den helt store, det er uden tvivl det her faktum, at der nu sidder to medværter ved bordet i hver afsnit, og jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg synes, det er galt eller genialt. Men indtil videre, på baggrund af de her to afsnit, jeg har set, der hælder jeg faktisk en lille smule mest til galt. Jeg synes ikke sådan 100% det fungerer. Det blev bedre i afsnit 2, som i øjeblikket er en snigepremiere ind på TV2 Play, men jeg synes stadigvæk ikke, det er helt godt, og der er nogle forskellige ting, som jeg synes, der ligesom ødelægger det lidt. Natholdet har på mange måder altid handlet om den her pingpong. Når man har en, en vært og en medvært, som man har i den her situation, jamen det er et talkshow, det er hyggeligt. Man skal fylde de her 30-35 minutter ud med, med jokes og clips og alle de her sjove ting. Jamen det kræver ligesom, at der er den der pingpong. Det kræver, at du etablerer en god stemning mellem vært og medvært, så man ligesom føler, at man, man sidder og hygger sig sammen med dem. Det er to venner, der sidder og ser nogle sjove clips, så du er ligesom en del af den fest, ikke? det synes jeg ikke rigtig, den nye version gør. Der sker nogle forskellige ting. For det første, det som jeg siger med, at han virker ikke lige så kendt med de her mennesker, han er inde. Og som jeg siger, hvis han får lov til at fortsætte i nogle sæsoner endnu, så skal det selvfølgelig nok komme. Men der kommer bare på en eller anden måde en distance mellem vært og medværterne. Ikke bare fordi, at der lige pludselig er så langt mellem dem ved bordet. Det er ligesom de to medværter der sidder tæt op af hinanden, og så er der sådan lige en god meters penge mellem dem og Hardy. Jeg ved ikke, om det er bare sådan for at få det til at se pænt ud tv-billedmæssigt, men jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, det fungerer super godt. Men jeg synes også bare, at den der pingpong forsvinder, fordi igen, der forsvinder noget personligt ved, at man lige pludselig har to mennesker ind, og især hvis det er to mennesker, der kommer fra to forskellige erhverv, og som måske ikke sådan 100% har noget med hinanden at gøre, så kender de heller ikke hinanden. Omvendt, hvis man så går hen og kigger på sådan lidt som, som det første afsnit her i den nye sæson med Andreas Odberg og Drew Sycamore, de to kender jo hinanden ret godt, de skriver meget musik sammen, så lige pludselig så begynder de at have sådan noget individuelt pingpong, hvor de også nærmest begynder at stille hinandens små spørgsmål. Og så begynder det som værd at blive en lille smule akavet. Og en, en lille anekdote her, fordi at jeg vil faktisk ikke give hardt i skylden for det her. Jeg synes, det er produktionsmæssigt lidt en fejl at gøre det på den her måde, fordi jeg lavede noget over på min engelske kanal, min Eurovision-kanal, Neon Pavilion, tidligere i år, hvor jeg øh, snakkede om den her amerikanske udgave af Eurovision American Song Contest. Og der havde jeg to af de gæster, jeg havde med inde i det her show her, de havde deres egen podcast, American Song Podcast, og de to kendte jo hinanden rigtig godt. Og det, jeg ligesom følte, der skete lidt, da jeg sad med de her to, det var, at de var jo så vant til at spille op mod hinanden, så når jeg ligesom havde stillet den ene et spørgsmål, så kunne han godt finde på at ligesom sende bolden videre til hans podcast der efterfølgende. Det var et meget, meget svært ord at sige. Podcast makker. Og sådan en situation, når man sidder som vært, det kan man faktisk ikke rigtig gøre noget ved. Man kan faktisk ikke rigtig styre det, fordi at de sidder ligesom bare og kører deres. Og hvis du begynder at gå ind og sådan bryde op midt i det, så virker det også bare unaturligt. Så som vært vil den naturlige ting, altså menneske tror jeg, den naturlige ting, du vil gøre, det er ligesom bare at lade dem køre. Men det er jo ikke Andreas og Drews show. Det er jo Hardys show. Det er jo et, et sammenspil mellem de her tre mennesker. Og nogle gange i det første afsnit her, der synes jeg faktisk bare, at han ryger lidt over til siden, og så kører de bare lidt deres eget show. Det kan selvfølgelig være, at man, man varmer op til ideen hen ad vejen, men jeg føler lidt, at den her beslutning om at have to medværter ind, det har man taget for ligesom at lave en tydelig adskillelse mellem de her to. Altså, der var ligesom en brændholdt æra, og så er der den her nye æra, hvor vi gør tingene bare en lille bitte smule anderledes. Også bare sådan nogle, sådan nogle små ting, som at de vælger og køre det sådan med den her natholdsring, som i stedet for den gyldne kop, jamen, hvis du får sæsonens tip, så kan du vinde den her specielle natholdsring. Det er jo også for ligesom at signalere, at det her, det er et nyt program. De har fået lavet et nyt logo, som jeg også nævnte tidligere. Og så gjorde de lidt ud af i, øh, i andet afsnit og snakke om, at det her, det er jo ikke en kop, det er et kros, så fra nu af, så skal det altså hedde kruset. og man kan tænke, det er sådan en meget, meget lille ting, jo jo, bevares, det er det da, men jeg tror, man har taget den beslutning, fordi man igen gerne vil have, at de her to ære af nathold, ligesom skal kunne meget tydeligt, sådan ligesom kunne ses mellem hinanden, og hvis du sidder og bare sådan sapper lidt på TV2 eller TV2 Solo, og du kommer forbi en genudsendelse af nathold, så skal du ligesom kunne se med det samme, ah, det her, det er den nye version af Natholdet. Så jeg tror, mange af de her beslutninger her, der bliver taget, faktisk er sådan rimelig bevidst. Jeg er bare ikke sikker på, at de alle sammen er sådan det bedste, og nogle gange så er det bare sådan den der med, why change something that ain't broken? Og jeg synes bare, det der personlige, der var i at have en enkelt medvært, det var bare meget bedre. Men hvad jeg til gengæld godt kan lide, det er, at man har valgt fra den her sæson af at gå over og sige, vi sender kun et program om ugen. Et natholdsprogram per uge, det synes jeg faktisk er en ret god idé, og det synes jeg, fordi at, jeg tror at en af de ting, der ligesom gjorde, at jeg stoppede lidt med at se Nathold, det var fordi, at det blev en lille smule vandet til sidst. Jokes, den blev meget det samme. Medværterne blev meget det samme. Det var ligesom, når du ligesom havde kørt en sæson igennem, så havde du været igennem alle de mennesker, der havde lyst til at være med. Og så starter vi ligesom bare forfra igen. Når man går ned og komprimerer det og siger, nu laver vi et show per uge, jamen, så kan man gå meget mere ned i detaljen. Det er meget, meget lettere at gå ned og sige, okay, vi vil kun have de bedste clips med i den her uges program. Vi vil kun have de bedste medværter. Vi vil kun have de bedste dele. Altså, de har har jo mulighed for på en helt anden måde at optage egentlig en time og så klippe de ting ud der ikke fungerer jeg ved ikke, om det er det, de gør, men det har de mulighed for at gøre, fordi at det ikke er ikke den samme turnaround time, som der har været tidligere, hvor man ligesom skulle producere til en hel uge, så er du lige en weekends pause, og så skal du i gang igen. Der er meget, meget mere plads til, at programmens producer får lov til at få en lille smule tænketid over, er det her godt nok til at have med i programmet, og det tror jeg at virkelig mange programmer kan have det godt af, mange af de her programmer, hvor man ligesom skal udkomme hele tiden, der tror jeg egentlig, at, at, det her det kunne være meget godt. Og det giver også mig, synes jeg, en større lyst til faktisk at få lyst til at, at følge med og følge nogle af de her sagager her, der kommer. Og nogle af de her clips, der kommer igen og sådan noget. Fordi at det bliver en anden form for callback, når der ligesom er gået en hel uge, siden man sidst har set det. Siger jeg på trods af, at jeg har set to afsnit i de træk, men lad nu det ligge. <laughs> der er også et meget, meget større fokus i den her sæson på, at det er et program, vi skaber sammen. Jeg tror selv, har det nævner det i, øh, i, sådan andet afsnit, at Natholdt er jo programmet, vi laver sammen. Jeg, jeg, skrev citatet ned her på, på min liste over noter, fordi jeg er 80 år gammel og skriver stadigvæk noter i hånden, åbenbart. Men programmet, vi laver sammen, er ligesom et, et slogan, de har ført ind og prøver ligesom at gøre det meget mere personligt. Det der med, at vi kunne ikke lave programmet uden jer. Det er jeres tips, det er jeres clips, der gør det her program til noget. Og igen, det bygger ligesom lidt ind på det der, som jeg snakkede om tidligere, men han virker meget mere wholesome som vært. Men, men der er også bare nogle del af det, der går hen og bliver en lille bitte smule for wholesome, hvor jeg begynder at tænke, er det her klipfiskerne med Felix Smith, jeg sidder og ser? Og det, det skal man vide, det er ikke noget, man skal give mig lyst til at føle, fordi at jeg er bestemt ikke en fan af klipfiskerne. Jeg synes virkelig, det er noget af det mest vandede, der eksisterer på dansk fjernsyn. Og når de så begynder i natholdet at lave et segment som Danmarks bedste grin, hvor i stedet for at se sjove clips, hvor vi griner af folk i tv-programmer, lidt ligesom man gør i Dybvad, jo. man kan sige, at de to programmer har altid været lidt op af hinanden, men, men de har altid handlet om, at vi griner af folk, der er dumme på fjernsyn. Men så kommer man lige pludselig til det her Danmarks bedste grin, hvor vi lige pludselig skal se mødre og baby og alle mulige hjemmevideoer af folk, der griner. Og der har jeg sådan lidt, okay, det var overhovedet ikke det, jeg havde regnet med, at jeg skulle se, da jeg satte mig ned og se et afsnit af Natholdet. Og det er ikke rigtig det, jeg har lyst til at se, når jeg ser et afsnit af Natholdet. Fordi Natholdet er ikke Familien Danmark underholdning. Det er for sådan folk, der gerne vil have lidt mere humor, og der må gerne være lidt mere kant på det. Og der er ikke særlig meget kant på den her nye version. Jo, på nogle punkter, så er der stadigvæk den der kant, og man kan godt mærke, at produktionsholdet stadigvæk gerne vil holde fast i det. Men det falder bare fuldstændig til jorden, synes jeg, når man har sådan et segment. Og stod det til mig, skulle det bare ud. Det hører ikke hjemme. Lav et Danmarks bedste grin i Melvin Kakusa show. Der passer det til, fordi det er rigtig god dansk familieunderholdning. Jeg synes slet ikke, det passer ind i det her program, men det er jo måske bare min mening. Men når alt kommer til alt, så synes jeg, der er både nogle gode ting og nogle dårlige ting i den her nye version. Men Nathold har stadigvæk et problem. Et problem, som jeg synes, der begyndte at præge showet gennem sine mange sæsoner, og som lidt var en af grundene til, at jeg stoppede med at se det. Det er, at jeg synes stadigvæk, og det synes jeg også med den nye version her, at Nathold har svært ved at finde ud af, er det et klipshow, eller er det et talkshow? Fordi programmet vil rigtig gerne være begge dele, men jeg er ikke sikker på, at det er den rigtige måde at gøre det. Hvis vi går over og kigger på dybvad igen, for nu har jeg allerede lavet den sammenligning. Dybvad er meget tydeligt et clipshow og et stand-up show. Og de to ting fungerer ret godt sammen, fordi at hele ideen er jo, at du griner af, af de her clips her. Og hvis du så ligesom kan fyre nogle jokes af, der passer sammen med de her clips, jamen, så binder det det hele bare sammen det nathold gør, som jeg ikke altid synes er super fantastisk, det er det her med, at et øjeblik, så kan vi se et eller andet tøhøklip af en eller anden sådan sønderjyde, der laver et eller andet rigtig sjovt, og så griner vi lidt af det. Og så lige pludselig, så skal vi snakke seriøst om personens medverdens karriere eller noget, de har lavet. Godt eksempel er i afsnittet med Andreas og Drew her igen, hvor vi ser et sjovt klip fra DR-været fra Skanderborg, og så griner vi lidt af det. Men så efter at vi ligesom har grinet af det, så skal vi over og snakke om, om Drew og den oplevelse, hun havde på Grøn Koncert med med den her, øh, hvad var det, en, en shots tube? Jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder, fordi jeg tager ikke på festivaler. Men hun havde ligesom fået smidt det her i hovedet og havde valgt at stoppe hendes koncert, og det var bare, jeg synes, at det var en, en mærkelig måde at ligesom sådan køre det show på, fordi at vi har lige siddet og grint af et sjovt klip og haft det super fedt, og så skal vi snakke om noget mega seriøst og noget mega vigtigt. Og der føler jeg bare, det er meget, meget, meget svært at lave et program, der kan begge dele. Og jeg synes ikke altid, at natholdet lykkedes med det. Men når det så er sagt, hvad tænker jeg? Kunne jeg godt finde på at se flere afsnit af Hadis natholdet? Ja, det kunne jeg godt. Jeg synes stadigvæk, at programmet har sine flaws. Og jeg kan også mærke lidt, at natholdet har ikke den samme kulturelle relevans, som det havde dengang, da det startede. Jeg ja, vidst, folk de citerer stadigvæk ting som ananas i egen og mange af de ting, der ligesom var kult i starten af nathold. Det er noget, der stadigvæk holder ved i samfundet, men det er meget, meget langt til siden, at jeg virkelig sådan rigtig har hørt nogen snak om natholdet, eller refererer et eller andet klip fra natholdet. Så det er klart, at programmet har mistet en form for relevans, men jeg tror virkelig, at de forsøger at bygge det op igen. Ved virkelig at sige, at her har vi noget helt andet. Ja, det er stadigvæk nathold, det er stadigvæk clipshow, det er stadigvæk medværter, alle dem I kender fra dansk popkultur. Men det er stadigvæk noget andet alligevel. Det er en medvært, der kan noget andet. Det er et andet format. Det er en gang om ugen, så vi kan ligesom styre kvalitetskontrollen, som jeg også sagde tidligere. Så jeg tror egentlig, de har fat i det rigtige i forhold til at prøve at gøre det relevant igen. Fordi havde man bare sat en Melvin ind, der bare prøvede at spille Anders Breinholt og lave præcis det samme program, jamen så var der ikke nogen, der havde fundet nogen interesse i det. Men de prøver. Det er tydeligt at se, at TV2 prøver ligesom at få den her relevans ind i natholdet igen. Fordi det er det længst kørende talkshow i Danmark. Det er imponerende, at showet har kørt i så lang tid. Og det har en kulturel relevans, og det har en relevans for TV2. Og det faktum, at de sender det lige efter Solo Comedy Gala, viser jo også bare, at de vil have så mange øjne som overhovedet muligt på det første afsnit for at vise, hey, det her, det er ikke bare det samme nathold med en ny vært. Det er et helt nyt program. Så jeg tror virkelig, jeg vil give den her nye sæson et skud, og ligesom prøve at køre igennem hele sæsonen for at se, kan de løse nogle af de her ting, som er sådan lidt svært i begyndelsen. Og kan de faktisk formå at lave et program, der ligesom kan give nyt liv til natholdt? Fordi jeg håber det, fordi jeg synes virkelig, at han er cool, og han virker til godt at kunne lide at være i den her rolle. Der er bare lige nogle ting, som måske lige skal justeres, og jeg synes i hvert fald, at man skulle gentænke den der med to medværter, eller måske bare prøve at gøre det på en anden måde. Altså, hvis der er nogen fra Pineapple Entertainment, som tilfældigvis falder over den her video, og egentlig godt kunne tænke sig sådan en lille sparring, så skriver I bare, jeg er altid klar til at snakke om det. Men det var mine tanker omkring den nye sæson af Natholdet. Har du set det, og har du nogle tanker omkring det, så er du meget velkommen til at dele det ned i kommentaren, hvis du har lyst. Tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så må I som altid meget gerne give videoen et lille like. Og hvis det her er den første video, I ser på kanalen, så må I meget gerne abonnere og trykke på den lille klokke, så misser I nemlig ikke næste gang, jeg uploader en ny video. Og ja, så ses vi forhåbentlig snart igen.